kun Thomas, der må se det. Er du klar? Ja. Har du vand? Kan jeg vende mig? Ja. Så I være med? Ja. Okay, så vi er gode øje. Det der sker, er, at jeg skal bruge Thor som eksempel, siger, at det kun dig, der ser det. Kan du huske, hvad jeg sagde, når han kom op i starten? Ja. Yeah. Thor, man. Thor, man. Og så gør jeg sådan her. Ja. Så jeg siger to fingre her, og så siger jeg, Thor, man. Bum. Så klapper jeg ham fire gange. Og du tager arbejde på at få ham til at se de fire fingre, samtidig med at jeg tapper ham på ryggen fire gange. Og det trigger hans underbevidsthed til at tænke på tallet fire. Er det korrekt? Så det er en gang, at jeg forsøger at påvirke ham. Ja, hvis man får folk til at tænke på en farve, eller man får folk til at... Jeg har også tre børn, de er rigtig gode til at råbe på deres værelse. Tænk på et nyt tal. Nu ved I, at jeg prøver at påvirke ham. Så prøv at se, om I kan se, hvad der sker. Jeg gør det dog ret diskret. Forestil dig, at du ser et tal, vi skal rundt her, Thomas. 1, 2, 3, 4, 5. Op til dig, ikke? Tag et nyt tal. Det er spændende det her. Pas på, jeg skal jo vejen, så det kan jeg kan se. Yes. Gør sådan her, så du kan se. Har du valgt? Ja. Perfekt. Var der nogen af jer, der så, hvad han valgte? Nej. Selvfølgelig vælger han ikke nummer 3. Det er i hvert fald åbenlyst. Kan du ikke? Men det, der sker her nu, det er, at jeg gør det her åbenlyst. Og så mange gange går det tilbage til det, jeg startede med at bruge i starten. Kan I huske, hvilket tal jeg startede med at fortælle om? To. Og den tager man oftest. Er to? Prøv at høre, normalt gør jeg det kun to gange, og han er pisse lidt, så vi tager en tredje gang. Thomas, lad det være helt tilfældigt, så du kan selv vide, hvor det er. Okay, jeg stiller mig hernede. Og så, nu skal jeg bare ind til jeres bagvind, jeg satte mig ikke ned, jeg gik bare af scenen. Okay, har du set tallet? Nej. Okay, lad os kigge. Kig. Ja, kig på tallet. Har du set det? Nu tæller vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu skal han holde sin pokerfjes. Og ens pokerfjes, der må man altså ikke afsløre noget. Så hvis nu det er tallet nummer 3, så må han ikke blinke eller vise en hel del. Så han skal forsøge at være helt cool. Det ser godt ud. Klar, Thomas? Jeg tæller nu. 1, 2, 3, 4, 5. Og se, lige på, da vi kom til 4 og 5, der begynder han at være sådan lidt mere, det er afslappet. Ja, så nu ved vi det. 1, 2, 3, måske 4. Jeg tæller igen. 1, 2, 3, 4. Og se. Tæl her. Der kan vi se på 4, når der, der kom den her. Nu ved vi det. 1, 2 eller 3. Okay. Er det alle dine? Ja. Fedt. Godt klar. Jeg tæller igen. 1. Der var den 1'eren. Nu kan jeg vise 1'eren.